Lige om lidt, der bliver jeg 30. Det er jo faktisk en tredjedel af livet, der er gået. Det sætter lidt nogle tanker i gang. Jeg går også og tænker på, om jeg har lagt vægt på nogle forkerte ting. Jeg bor i en etværelseslejlighed. Jeg er single. Og jeg har ikke noget særligt af værdi. Jeg har intet job. Jeg er studerende, hvilket vil sige, at jeg er på SU. Jeg er den eneste i min vennekreds, som ikke har fået børn. Det gør jeg ikke rigtig kan lade være med at tænke om de mål, jeg har sat mig og er nået, om jeg har prioriteret dem anderledes end andre har gjort. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad andre kvinder de går og tænker om deres liv. Hvad er din målsætning med dit liv, inden du bliver 30 år? Der vil jeg gerne have 2 børn og fast arbejde. Jeg vil gerne have nogle børn og en mand og hus og bil og alt det der. Det er, at jeg gerne vil have barn nummer 2 og have bygget et hus og være fastansat og færdig med min uddannelse. Er der noget, der har været med til at påvirke, at du gerne vil de her ting, altså noget familiemæssigt, eller? Altså, jeg har altid gerne vil have en familie, have børn. Jeg tror måske, jeg har levet et lidt voldsomt liv som helt ung. Og så gør det, at når man er 21, så har man altså et barn og er gift. Det har især mine omgivelser. Nu er vi kommet i en klasse, hvor piger på min egen alder allerede har børn. Det gør mig lidt listig til også, selv at vil have børn tidligt. Hvor langt vil du gå for at nå de her mål? Jeg vil gå langt. Altså, jeg vil gerne bo tæt på min familie, men hvis det betyder, at jeg skal flytte til Sydsjælland for at leve min drøm og leve min mands drøm, så er det det, jeg gør. Nu vil jeg jo rigtig gerne være skuespiller, og jeg er villig til at rejse til København eller Frankrig, hvor det lige er nemmest. Jeg kunne da nok godt finde på at give afkald på nogle ting. Altså, jeg ved, jeg får skænderier med min kæreste, når jeg siger, at jeg gerne vil have børn tidligt, men jeg kunne ikke finde på at gå frem, fordi han ikke er klar til det. Havde du nogen målsætning, inden du blev 30 år med dit liv? Altså, jeg ville nok gerne have været færdig med uddannelse, inden det var, jeg blev 30, men så fik jeg jo børn. Og så har jeg været nødt til at så udsætte det, så det er faktisk først nu her de sidste par år, jeg sådan lige er kommet i gang. Nej, ikke rigtigt. Ikke udover, at jeg gerne ville have haft et par børn. Du har et barn da. Jeg har bare altid gået op i at leve i en ud og være glad, tror jeg. Men var det vigtigt for dig at få dit barn, inden du blev 30? Det havde faktisk været vigtigt for mig at få mit første barn, inden jeg blev 25. Er der noget, der har været med til at påvirke, at du havde de her målsætninger? Grunden til, at jeg valgte at få børn engang, det var fordi, man måske var lidt fortrydt af det her med familieliv og sådan noget. At jeg måske ikke tænker over, at det ville faktisk have været rart, hvis jeg havde fået uddannelsen inden. Det var jeg selv en ung mor. Hun fik mig, da jeg var 20. Og det synes jeg egentlig var super fedt at have en mor, der kun var 20 år ældre. Men jeg er så også rigtig glad for, at jeg har været ung, eller rigtig ung sammen med mine børn. Hvor langt har du ville gå for at nå dine mål? For eksempel, hvis det var en vis karriere, du gerne vil have, vil du for eksempel tage ud og rejse ud efter det, ud i verden for at få den? Nej. Altså, jeg ved ikke, om jeg ville rejse så langt for det, ikke også? Men altså, jeg havde ikke noget mod at rejse til en anden by, for eksempel, ikke også, hvis det var det, der krævede. Vigtigst for mig, det var at være tæt på min familie. Måske er jeg ikke så forskellig fra andre. Altså godt nok så har jeg ikke villa, Volvo og boghund. Eller børn. Men jeg har bare så mange gode minder og oplevelser. Jeg har blandt andet fået opfyldt mine 2 største drømme. Jeg har fået lov at kæle med en tiger. Jeg har set Loch Ness-søen. Men jeg har oplevet mange ting. Blandt andet har jeg sejlet en katamaran over Nordsøen. Sejlet gennem den kaledoniske kanal i Skotland. Jeg har en god HF-eksamen. Jeg har illustreret 2 børnebøger. Jeg er også blevet bidt af en slange engang. Jeg er kreativ. Blandt andet ved at tegne og lave dukker. Og skrevet meget. Jeg elsker jo, når mine kreative idéer, de bliver til noget. Bare det her med at gå med et billede ind i hovedet, og så få det sat ned på et stykke papir. Men sådan er det bare med mig. Altså jeg er fuld af idéer. Så hvad gør det egentlig, hvis man skiller sig bare en lille smule ud for normerne? Hvis bare livet det er værd at stå op til. Jeg tror faktisk, jeg er fuld mit hjerte det meste af vejen. Og muligvis har jeg prioriteret anderledes, end andre kvinder har gjort. Jeg vil have min frihed til at kunne følge den retning, som mine idéer de tager mig. Og så vil jeg bare have det så mega sjovt.